Men Bob ser frem. Fantastisk. Vi starter lige om 2 sekunder. Er vi klar? Ja. Ja. Og husk at holde jeres flanker. 5, 4, 3, 2, 1. Værsgo. Indenfor. Han er død om bag. Nede på hjørnet. Død, mand. Sæt dig ned, du, mand. Ned, vand! Ja! Ned på hjørnet hernede! Kom frem! Rød langs hængen! Der er ikke nogen! Hold øje med til venstre, at der ikke sidder nogen! Medic med bånd! Fremad! Han død! Har vi nogen på hjørnet her? Sorry, der er meget snakke, hvis du er død. Det var en fejl. Hvor er her? Hvad skal der med dig? Ja, jeg skal med i dag. Skal der ned til? 95. 1, 5. Okay, de er dernede. De er nede ved hjørnet. Lige hernede. Ja, det skal jeg bare se. Frem! Sæt dig ud i skoven. Yes, yes. Så for hjørnet. Hvad? 6, 7, 8, 9, 10. Ah, okay.